Det Kongelige Teaters ballet er blandt de fem bedste i hele verden, har jeg fået at vide. Og nu skal jeg møde chefen for det hele. Jeg tror, han kommer her. Nikolaj Hygge. Det er en farvel med dans. Tak fordi du måtte komme. Lidt selv tak. Hvad skal der ske nu? Nu skal vi træne. Morgentræning. Morgentræning? Ja. Obligatorisk for alle. Mm-hmm. Da jeg mødte Nikolaj, så kom han spangulerende i polo-t-shirts og sejlersko, kraftede mig, ikke? Jeg var i tvivl om, det var Lasse Hjortnæs, der lige var stedet ud af en finjolle for helvede, ikke? Edermand med arrogant tilgang til det, ikke? Yes, Josef. Let's turn around. Jeg tager kusin ting, ikke? Knipsede i takt, magik, og knipsede i takten. Sådan en mellemting imellem en træner, Napoleon og en metronome nærmest, ikke?